Hallo alle sammen, og velkommen til i dag. Der skal vi have det sjovt. Nej, vi skal spille nogle arcade games, party games. Skal vi spille noget af? Jeg har dog aldrig prøvet det. Det må jeg ærligt indrømme. Eller undskyld, hvad det hedder. Hvad kalder vi det? Party games, nej. Cops and Crimes, nej. Vi tager noget. Vi tager sgu noget Build Battle. Det kan vi godt tåle en gang. Build Battle. Og lad os håbe, vi får et godt tema, fordi at det er simpelthen så fedt. Jeg tænker, vi tager to runder, og så må vi se, hvad der sker. Og vi har fået en diamant. Det er jo nemt nok. Barnemad. Diamantblok. Nu så fordi, nu ser min ikke så kønt ud. Øjeblik, så bruger vi lige 30 sekunder på at fjerne texturpacken. Fordi så kan jeg jo, så kan I ligesom se, at hvorfor jeg bygger det til at gøre. Til at starte med, så kan man sige, så laver vi sådan op. Og det skal være besvært det her. Shit, jeg har allerede brugt en minut. Jamen, det er jo så klart, når man bruger tid på at teste bag. Bum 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 bum. Jeg har sådan en kæmpe blok af diamond, tænker jeg. Og så uhuller vi den bagefter. Ja, det må jo næsten, næsten kunne gøre det her. Det bliver godt nok svært det her. Du kan også bare lave en prisme i stedet for. Vi satser på, at vi kan nå det. Men det er selvfølgelig den nemme måde at gøre tingene på det her. Det er at bygge på den her måde. Bum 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 b
Sådan. Bum alum. Og lukker vi hullerne her. Ja. Det er super poop det her. Det er engang lort. Hvorfor lige en diamant? Altså, du kunne valge en abe, en tog, altså. Det bliver sådan en prisme. Og en ting, jeg ved det lige, hvad det skal være. Det er så fuldstændig mærkeligt det her, altså. Den er okay, den bliver sådan for pixelart. Altså, det er ikke optimalt. Det der, det er så gengæld, det er verden mit, det er poop det der, det er super poop. Det er virkelig, så er der ikke blevet gjort meget ud af det. Den er svær, den her opgave, men det skal ikke være så svær, så bliver det nødt til at være. Den der, det er fedt. Det er fint. Ej, det er simpelthen godt. Nice. Det er faktisk meget godt lavet. Jeg kan godt lide den måde, den er lidt mystisk på. Det der, det er. Det er nok en poop. Altså, det kan jeg gøre bedre, og det har jeg også gjort. Det er ikke jorden. Det er hvad? Det er sådan en nem version. Den er okay. Man må godt have brugt lang tid på det, wow. Og det der, det er godt nok, det er godt arbejde. Klap, klap, det var vi igennem. Klap, klap. Altså, det havde jeg ikke lige set komme, altså, det her det er så fedt. Så igen, så bliver det sådan noget pixelart. Jeg havde pixelart, det var en, det er lige for, det var en cancer, altså, det er simpelthen forfærdeligt at se på. Mig. I see. Ej, hvor det er pænt. Okay, der er bare, jeg kan godt mærke, at jeg er blevet nedstemt på den her. Poop, altså. Altså, det er ikke fordi, det er prængende, vel? Men ja. En tredje plads. Det er jo fedt, altså. Gigi, wow. Tredje plads, fedt. Vi tager lige en tur til. Det er vi sagtens nu. Ja, vi tager en tur til. Build battle. Dan. Og hvis, selvfølgelig, hvis I vil se flere videoer omkring build battle, eller noget andet, just at se, nogle party games, så skal I bare til Fish in a Wall. Det er nice. Vi skal bruge noget glas, og vi skal bruge noget vand. Jeg tænker, at vi laver den sådan. Vi laver den firkantet. Vi laver et kvarv. Det gør vi sgu. Vi laver sgu et kvarv. Bliver det ikke småt? Jo, det bliver småt. Skal da ikke bygge det for stort. Jeg kender nemlig en YouTuber, som bygger alting for stort. Hashtag Brian from Denmark. Alting er så stort, så. Men det er jo, altså ideen er jo fin nok. Det er jo ikke fordi, jeg synes, han er en dårlig bygger. Jeg synes bare, at han har også selv sagt mange gange, at han skal lære af sin fejl. Og det gør man jo kun ved at lave dem. Bummelum. Det var mig, der fik en sms, du ikke er bare rolig. Altså normalt, så er jeg sindssygt dårlig bygger. Men det her, synes jeg. Det udfordrer lidt mere end bare at kunne bygge et hus, eller kunne bygge en farm, eller sådan. Det udfordrer faktisk en hel del, fordi det er bare et eller andet tilfældigt, og så skal du prøve at komme med den bedste bud på, hvordan du kan bygge det på sådan
fin kort tid, altså. Så skal vi lave os lidt på den her. Bum. Ja. Prøv at forestille dig, at vi kun havde et antal glas til det her. Altså, hver gang du smadrer et stykke glas, jamen, så havde du det mindre, altså. Det kan jeg lige forestille mig, det er besværligt. Blå fisk. Ja, vi kan bruge det her lyseblå uld. Så kører vi den op her. Der. Og så kører vi den. Det er sådan en kæmpe fisk. Kæmpe, og så sort i midten. Det kunne være fedt. Ej, vi lader den gå i midten. Det er den sygeste fest, det her. Og... så fedt, det her. Hvorfor gør den sådan? Kom så. Fyld den op. Ej. Cancer det der. Ja, det er faktisk meget fedt. Og så smider vi sort kant på. Kom. Det er sagtens noget. Sort kant på, for lige at vise det her. Det er et akvarium. Og ikke en bowl. Man kan jo sagtens have en firkantet bowl. Som, det kan man jo ikke, men... Lad os se, hvad det siger. Det må være det bedste. Det bedste bud, jeg har det der. Det må være det. Altså. Og det der, det er simpelthen det fornemt, det er poop. Wow, det er fornemt, det er super poop, det er pixel art igen. Det er som om, at det skal være pixel art hele tiden. Så skriv det i chatten, at man skal lave pixel art, altså det der, det er simpelthen. Og hvad er det? Jamen det der, det er lort. Det er lort, og det der, det er... Det er slet ikke spidsim. God, altså, det skal jo bare have en opgave, altså. Og det skal bruge 5 minutter på det. Ham der, han har forstået det, men han er ikke blevet færdig. Kan jeg godt få en okay? En okay. Det var lige for hurtigt, der. Se, hvad sker. Øj, så har vi mesterværket her. Det var en grøn en. Nice. Han har faktisk gjort det rigtige. Men der er ikke nogen fisk. Der er ingen fisk, det der. Og det der, det er... Det er hvad? Det kan jeg simpelthen se. Poop. Simpelthen poop, det der. At se på. Han har også... Bowl i princippet, men... Nej, det er ikke rigtigt. Jeg synes det er mere sådan lidt kantet, synes jeg. Det er svært, at det er mange gør. Og det der, ikke?
Det der, det er sådan noget, som vi aldrig laver, ikke? Fish. Jamen, det er lort. Så vinder Pixel Art. Med 4. plads. Slag så ringe endda. Hvis I kunne lide her, den her video, så smid et like ned i kommentaren. Kom en kommentar, hvis I synes om det. Og håber, vi ser mere af det. Vi ses alle sammen. Farvel.